Søren, i går på Folketingets talerstol blev du beskyldt for at have sagt på et møde, at Grønland er Afrika-pis. Er det noget, du har sagt? Jeg husker ikke, ordene falde på den måde. Nu lyder det som om, at du faktisk godt kan huske, at du har sagt det her. Ved du, hvilket møde der er tale om? Jamen altså, angiveligt set skulle jeg have været til et møde på den amerikanske ambassade, hvor man taler om alt muligt, og så er vi sikkert kommet forbi Grønland, hvor jeg så angiveligt skulle udtrykke mig på den måde. De grønlændere, som der så hører, at du muligvis har udtrykt dig på den her måde, er det smart at gøre sådan noget for nogen, som du egentlig ønsker også at skal have en stor del af deres hverdag og lovgive for dem? Men jeg siger jo ikke det her for at gøre nogen ked af det. Spurgte om sådan, nu skal jeg afbryde. Det var, har du sagt andre ting, som der var, i hvert fald for andre, kunne virke stødende over for Grønland eller Grønland? Nej, det... Fortryder du det? Jeg fortryder, at man får det sagt på den her måde, for det er der ingen grund til. Men jeg fortryder ikke meningen med det, jeg sagde.